Første gang Asserbo bliver nævnt i historiebøgerne er i 1162 i forbindelse med overdragelse af jorden fra ærkebiskop Eskil af Lund til brødrene i Esrum Kloster. Munkene i Esrum var dog ikke i besiddelse af jorden så længe, for den blev senere byttet væk i et såkaldt mageskifte med biskoppen af Roskilde, også kendt som Absalon. Absalon havde nogle store planer for området. Han ønskede, at der skulle laves et nyt kloster heroppe. Og det kloster skulle tilhøre den såkaldte Kautenserorden. Kautenserordenen blev aldrig den succes, som Absalon havde håbet på. Muligvis på grund af det tavshedsløfte, som munkene havde svoret, og som gjorde kommunikationen umådelig vanskelig. Efter det blev ejendommen overdraget til ikke klosteret i Esrum, men derimod klosteret i Sorø, som havde det helt frem til en gang i 1400-tallet. Under ejerskabet af Sorø Kloster blev Asserbo omdannet til et krankia, et stort gods drevet af lægbrødre, og i den periode blev der på gården både etableret en hestemølle og senere også en vindmølle. Senere hen, helt op i starten af 1400-tallet, helt præcis 1422, blev ejendommen lejet ud til Peder Oxe. Peder Oxe var en af de store godsbesiddere og store mænd, som var ved at blive etableret det her i starten af 1400-tallet. Han var lensmand på Krogen, det senere Kronborg i Helsingør, og havde en meget magtfuld position i kongeriget på det tidspunkt, og formodentlig også den person, som har bygget Asserbo, som vi ser i dag. I forbindelse med ejendommen var det jo så, at de lejede den af klosteret i Sorø, og ikke havde den som sådan, men alligevel var de så stærkt besiddende af det, at de kunne leje den i flere generationer. Indtil 1492, hvor Poul Laxmand overtog ejendommen. Han købte den simpelthen af Sorø-brødrene og etablerede et hovedsæde herude. Det førte til en konflikt mellem Laxmand og arvingerne fra Peder Oxe, som besatte ejendommen. I den forbindelse har der muligvis været tale om direkte blodsudgydelser på stedet, som dog endte med, at familien Oxe blev dømt og måtte levere Asserbo og alle dets ejendele tilbage. Efter Laxmands overdragelse blev han myrdet på Højbro i København og smidt over rækværket ned i vandet, og med Laxmand ude af spillet røg Asserbo atter tilbage til kongen i 1560. Området omkring Asserbo slotsruin er fantastisk og benyttes i dag flittigt af løbere, folk til hest og ikke mindst mountainbikere, som har 28 km spor gennem hele Tisvilde Hegn, hvilket gør det til Sjællands længste mountainbikespor. Ruten er tilpasset til landskabet, og man kører både på anlagt grus og på naturlige skovstier.